Da Tyskland besatte Danmark den 9. april 1940, blev den danske regering noget usædvanligt siddende og fortsatte sit arbejde. Statsminister Stauning udtaler i Rigsdagen. Den nuværende regering har ansvaret for den afgørelse, der blev truffet. Og vi føler, at vi har handlet ud fra en ærlig overbevisning om, at vi ved afgørelsen fritog land og folk for en tungere skæbne. Mod at den nazistiske overmagt ikke bombede København og ikke blandede sig i indre danske anliggender, indgik den siddende regering et samarbejde med tyskerne. Og det gjorde politikerne dels ved at tillade og bifalde en lang række handelsaftaler. Tyskerne købte danske varer betalt med penge fra Nationalbanken. Dels ved at sætte dansk politi ind i jagten på modstandsfolk og internere danske kommunister. Regeringen opfordrede befolkningen til ikke at gøre modstand mod tyskerne, og i det hele taget forholde sig roligt og lydigt over for den tyske besættelsesmagt. Det er det samarbejde mellem danskere og nazister, som fik navnet samarbejdspolitikken. Den fortsatte frem til den 29. august 1943, hvor tyskerne blandt andet forlangte, at den danske regering indførte dødsstraf over for danskere, der havde udført sabotage. Det krav blev for meget for regeringen, som gik af. Og resten af krigen blev Danmark ledet af embedsmænd i samarbejde med den tyske besættelsesmagt.